Ruinbyen Machu Picchu er Perus mest kendte turistlokalitet. Det er en fantastisk og ægte turistoplevelse. Man kan vandre dertil af Inca-stien, men langt de fleste tager toget fra Cusco. Det tager 4 timer. Det hurtigste er at tage en bus fra Cusco til Ollantaytambo, og så tog derfra til Aguas Calientes. På stationen i Ollantaytambo er der mange sælgere, men lige nu ikke nær så påtrængende som andre steder i verden. Togene er pæne og med nummererede pladser. Turen går gennem Urubamba-dalen, langs den brusende flod, som løber i bunden af dalen. Togturen slutter her i den lille by Aguas Calientes. Herfra skal man med stærke busser op ad smalle, snoede, dårlige veje til Machu Picchu. Ruinbyen blev bygget i midten af 1400-tallet. Den fungerede kun i ca. 100 år. Hvad der derefter skete, vi vil da dansk-sydamerikaneren Diego fortælle os noget mere om. Machu Picchu, som i fjor bliver udvalgt som en af de 7 vidunder i verden. Den 24. juli 1911 kommer der en amerikaner hertil. Han var en historieprofessor, Hiram Bingham, fra Yale Universitet. Så Bingham, han kommer oprindeligt til Sydamerika for at skrive om en af frigørerne fra frihedskampen fra Spanien mod Spanien, altså Simón Bolívar. Men når han så ankommer til Peru, så bliver han mere og mere interesseret i indianerne og inka-kulturen. Og han erhverver sig mere information omkring inkaerne på Nationalbiblioteket i Lima. Og så begynder han at lede efter den sidste inka-by, altså sidste by, der var selvstændig fra spanierne, eller den forsvundede inka-by. Så Bingham, han ved at læse alle de her manuskripter og så videre, han finder ud af, at den fortabte by, den må være et eller andet sted her i området. Så Bingham kommer først til en by, der hedder Abancay. Og der borgmesteren for byen fortæller ham om en inka arkeologisk område i nærheden. Men eftersom denne arkeologiske sted allerede var kendt for andre, så finder han ud af, at det må ikke være der, at den fortabte by befinder sig. Vel? Og Bingham, han fortsætter sin rejse og ankommer til Cusco. Og Bingham bestemmer sig for at komme ned til den hellige dal og følge Urubamba-floden og se, om han finder noget undervejs. Han kommer faktisk forbi Machu Picchu langs floden hen til en landsby, der hedder Santa Teresa. Men han løber tør for mad, han løber tør for penge, han er lidt træt, så vender han om og begynder at komme tilbage mod Cusco. På tilbagevejen på Inestedal over den bjerge der møder han en landmand. De sidder og drikker. Den landmand hed Melchor Arteaga. Og ham landmand, Melchor Arteaga, han tilbød Bingham, at han ville gerne vise ham nogle gamle sten, der findes i nærheden, for det der var en halv sølvmønt, ikke altså? Og det er Melchor Arteaga, landmanden, som kalder det her bjerg for Machu Picchu. Siden dengang, så har den fået den navn, ikke? Men vi ved ikke, hvad byen hed under inka-tiden. Så her har vi toilettet.
Machu Picchu ligger i 2.400 meters højde. Rundt om byen var der lavet stejle terrasser, der blev brugt til landbrug. Her blev der dyrket kartofler, coca, majs, tomater og peber. Vi ser det hele tiden, og det er Intihuatana, vi kommer til. Og han siger, det her, det har en fasong som en puma. Hvad er det, la cabeza? La cabeza, espalda, el cuerpo, og benken. Y el círculo es el ojo. Og man kan se øjet der. Cada vez. Vous êtes pas rattrapé par les grèves. Ja, for der er et nyt stolpe. Las pizzas. Dos mensajes. Primero, miradores, espejos astronómicos. Så er der nogen, der siger, jamen det er altså for at kigge på stjernehimlen. Om natten, så er det vand. Så er det en vandspejl, så kan man kigge op på stjernerne. Vi så i landehuset, det her er bare en morter. Og at... Et besøg i Machu Picchu sætter gang i fantasien. Man drømmer sig 600 år tilbage og ser for sig hele byen befolket med travle inkaer af kød og blod. Så vågner man op. Det var som kun turister.